Åh, det er smukt. Og i Aarhus, der sagde jeg, at vi sovede svin. Ja, og... Hvad for noget? Jamen, det sagde man i Aarhus om dommeren. Det er noget andet. Det er skidt. Ja, nå, det er nemlig skidt. Vi skal også omkring en hel del andet. Vi får blandt andre besøg af de norske strikkeguruer. Det er Arne og Carlos. De kommer og strikker. Vi har påskekugler denne morgen. Det bliver en fantastisk fredag. Så fik vi så også sagt kugler denne morgen.